Nordsøen og nærmer sig faretruende Danmark, og der skal altså ind her i løbet af de sene eftermiddagstimer og især i løbet af aftenen. Vejret generelt bliver noget med mange byer, og det kan altså godt være kraftigt, både med havet, slud, tøsne og også noget torden, så det udover, at det kommer til at blæse, og der er så siden vejr, så at sige, og så er det så frem mod en 18-19-tiden, især at vinden for alvor begynder at friske op her ved den jyske vestkyst. Allerede nu har vi vindstød af stormstyrke eller stærk storm, men vinden tiltager altså og bliver fuld storm med middelvinden fra vest med vindstød op til orkanstyrke. Det gør den altså allerede ved den jyske vestkyst, sådan omkring en 18-19-tiden her til aften. Det gør også, at vi har varslet ud om storm, og det gælder altså det røde område her. Det bliver aller værst, i hvert fald vindmæssigt, med stærk storm eller orkan i vindstødene og fuld storm i middelvinden. Storm eller stærk storm i vindstødene også her i de sydlige østlige dele af landet, hvor vi så også får en ganske, ganske blæsende nat. Især på nordkysten af Sjælland bliver det nok ganske voldsomt her midt på natten med en hård nordvestlig vind til hård